Mit navn er Pernille, og min idé går ud på, hvordan man som forældre er kreativ på en pædagogisk måde med sine børn, så begge parter hygger sig og lærer noget. De fleste kender nok til problemet. Det er endnu engang blevet weekend, og du ved simpelthen ikke, hvad du skal finde på at lave med børnene. Den forgangne uge har været stresset, og du har mistet overskud til at finde på noget, som I kan lave sammen som en familie. Så selvom at du både har pengene og tiden, så sker der ikke noget med at være kreativ, har du altid en håndfuld af aktiviteter, lige når du har brug for dem. Vær kreativ har en masse aktiviteter for lige den aldersgruppe, som du har brug for, og forskellige kategorier, så alle kan være med og måske endda blive udfordret på den fede måde. Markedet er der allerede, og ideen er ikke ny, men alligevel ny nok til, at den gør noget anderledes end alle andre produkter af samme klasse. Du har aktivitetskategorierne på en platform og aldersopdelingen et andet sted, men det er aldrig blevet samlet, så du har alt det gode på et sted. I hvert fald ikke før nu. Brugerne siger, det er rart og nemt at bruge. Det er brugertilpasset. Jeg kan få den service, jeg har brug for. Markedet er med på ideen og vil gerne bruge den. Et abonnement med en måned betaling giver dig fri adgang til alt på sitet i den betalende måned, og du kan til enhver tid opsige abonnementet og stadigvæk få måneden ud, for senere hen at komme tilbage, hvis det var det, du skulle få lyst til. Hvad får du ud af det her? Hurtig og nem service, hyggestunder og sammenhold med familien og et større overblik i hverdagen. Hvad med fremtiden? I fremtiden skulle Vær Kreativ gerne have skabt en masse gode værdier og gode minder for dig og din familie. For virksomheden selv kunne den gå hen og blive global, men lige nu holder vi den i Danmark. Det er nemt og lige til, det giver sammenhold og hyggelige stunder, og en nemmere og lettere hverdag.